Det her det er min onkel, han skal hvad det hedder, hænge op i den der, og så skal han dunke ned i det der vandfald. Det skal nok blive galt. Han er deroppe. Falder han ikke? Ja. Hvordan har du det? Hvordan har du det? Det er hajer herinde, jeg skal ud, der hajer. Det var sejt for den her video, jeg vil håbe, I subscribe og like, fordi så bliver vi glade. Hej hej.